Neo med Closer. Du lytter til Den Skæve Skole. Vi er i gang med biologitimen. Vi leder efter den klassekammerat med de mest komplicerede familieforhold. Alt, hvad der bliver sagt i studiet i dag, i hvert fald det meste af det, det oversætter vores tegnsprogstolk Christoffer, som i øvrigt er både single og arbejdsløs. Inde på vores webcam, dr.dk/pensum. Klik på skole-tv, og så vil alt blive tekstet for hørehjemmet. Ja, det kan vi da hurtigt. Maggie har allerede nævnt, at hun synes, at vores tolk er nuttet. Ja. Så vi vil opfordre pigerne til at sende billeder ind, så skal vi nok sørge for, at de kommer videre. Ja, vi vil meget gerne sætte folk sammen i det her program. Nu skal vi prøve nu skal jeg se, om jeg kan sige det her rigtigt. Omar, vi skal nu tale med Sigurd, Sonny, Erik, Ørn, Børstrøm, Hansen, Simonsen. Er det korrekt? Yes. Hej, min ven. Hej. Velkommen indenfor. Tak skal I have. Sigurd, Sonny, Erik, Ørn, Børstrøm, Hansen, Simonsen. Ja. Det er jo helt... Hvad skal vi kalde dig? Kald mig Sigurd. Sigurd. Og de navne er jo så kun overgået af, at vi er 14 børn. 14? Ja. Jeg vil jo sige mig, hvad har dine forældre der gået og lavet? Ja, men mine forældre, de har jo sådan lidt til højre og venstre, og så har min far giftet sig til nogle børn, som jeg er vokset op med hele mit liv, som jeg så betragter som værende søskende. Men hvis vi skal skære den helt ned til det rigtige, så har jeg en storebror, der hedder Michael, med samme far og mor. Ja. Så har min mor så fået Jannik efterfølgende med en anden mand, og så har hun så fået Niki og Denny med en tredje mand. Okay. Så går der nogle år, så bliver min far gift. Der er så 3 børn, Bo, Lise og Rikke. Og så bliver de så skilt, og så bliver min far gift en gang mere med en, som har Emilie, Bolette og Jesper. Og så bliver han så skilt og gift en gang mere. Og der er så Anja, som så sjovt nok er lige så gammel som mig. Og så har jeg så boet på et skolehjem, hvor jeg blev adopteret af dem, der havde det skolehjem, hvor jeg så har 2 søskende derfra, Josefine og Maria. Men det er jo helt vildt, Sigurd, det der. Ja. Hvad gør du til jul, for eksempel? Intet. Det er også det. Ingen, der rigtig at gøre. Det er bare gå ned i en bunker og sige, jeg kan ikke magte det. Nemlig. Og så det sjove er jo så, at min bror Michael, han har ikke nogen børn. Min bror Jannik, han har 3 børn. Min storebror Bo har 2 børn. Min søster Lisa har 3 børn, som sjovt nok alle sammen starter med M og har fødselsdag samme måned. Og Rikke har 1 barn. Og Anja har 2 børn, og jeg har 2 børn. Så der er også masser af nevøer og fætre og kusiner, og min far kommer selv fra en kæmpe familie med, han har 3 søskende, som alle sammen har børn. Så det er sådan en araberagtig familiesammenkomst, I kunne få? Altså, hvis vi tog vores tæpper og kameler med, så var der i hvert fald ikke plads. Vildt, mand. Det synes jeg er vildt. Okay, du har lagt en linje, Sigurd, vil jeg sige, som den første igennem på telefonen i dag. Sigurd, Sonny, Erik, Ørn, Børstrøm, Hansen, Simonsen. Jeg vil blive meget overrasket, hvis der er nogen, der slår dig. I er jo så mange, I kan starte et politisk parti. Har I overvejet det? Så skal det da hedde uenighedslisten. Sigurd, du er i den grad med i konkurrencen om de mest komplicerede familieforhold, og jeg tror sgu, der ligger en sort fjeldræv og venter forude. Det lyder dejligt. Nu får vi se. Det kan være, du hører nærmere i løbet af den her time. Det er fornemt. Tak fordi du ringede. Det er tak. Wow. Sigurd, Sonny, Erik, Ørn, Børstrøm, Hansen, Simonsen. Det er da det vildeste, jeg nogensinde hører. Det er da et forskningsprojekt at finde ud af, hvordan hans familie hænger sammen. Og må jeg lige nævne Tom på sms'en, som har været meget morsom, synes jeg, som skrev: